Hej og velkommen til en ny video, Max. Og i dag har vi en ny challenge, vi skal lave. Vi skal nemlig lave 50 nuggets challenge, og jeg skal lave den sammen med lillebror, der hedder Michael. Og vi skal så æde 50 nuggets hver, og det er så 150 i alt. Good math. Yes, i hvert fald så skal vi lave den challenge, og den sidste challenge, det var 10.000 kalorier challenge, og den har over 200.000 views, hvilket er fuldstændig crazy daisy. Men i dag, så skal jeg til Aalborg, og først så skal vi ind og træne i Gym & Fitness, og så skal vi forbi en McDonald's og købe nuggets, og så må vi håbe på, at den McDonald's, den har nuggets. Og så shoutout til min kæreste, søde kæreste, for at filme lige nu. Så det er pisse nice, og ja, jeg tænker bare, at jeg vil tage til Aalborg her snart, og så ses vi. Boom! Hey, og velkommen til nu. Vi er blevet færdige med at træne, ikke også, lillebror? Fuck, jeg er ondt i mine skuldre, mand. Ja, tjak! Ja, tjak! Og boom! Så det, der sker lige nu, det er, at vi skal på Mac'en lige om lidt, og Michael har en pussy, så derfor skal vi kun æde 100 nuggets, altså 50 nuggets til mig og 50 nuggets til lillebror. Jeg tager 100! Så det, der sker lige nu... Nej, det gør ikke. Og vi skal lige hjem til lillebror og så videre, og så vil jeg filme, når vi nærmer os McDonald's, ikke? Hej, hej. Boom! Smadre, smadre, smadre. Alle kan lige smadre. Ja, tjek! Smadre, kongen! Status er... Vi er ikke nået på Mac endnu, og det er nok en time siden, vi er færdige med at træne. Jeg er fucking sulten. Ja. Jeg kunne fandme godt æde 100 nuggets nu, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Og så skulle vi vente på fucking Michael. Fordi Michael, han vil fucking åbenbart ikke have nuggets, den lille fucking... nu, mand. Så skruer du fandme op for musikken, ja. Men nej, vi er godt på vej. Vi er der næsten, ja, og ved mærken her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Ja, I aner nok ikke, hvor det er henne, men vi er tæt på mærken. Ej, jeg kigger godt nok meget. Ja. Det er sgu da det falske sted, det her. Så er det fandme kød. Så er det fandme tid til at få fucking nuggets, mand. Så er det fandme nuggets tid. Jeg fucking glæder mig, mand. Det er nuggets tid. Så skal jeg bare have stedet. Hej, hvad kan jeg tage? Hej, jeg vil gerne have 100 nuggets. Altså sådan 5 bokser med 20 eller hvad? Ja tak. Yes, sir. Skal du have travlt noget? Ja tak. Bare blande. Jeg blander bare lidt. Ja. Alt muligt. Bare alt muligt. Åh, gaver. Gaver, gaver, gaver. Forstår du barbecue sauce, sous sauce, sauce, high sauce. Super. Du skal bare frem så. Ja, tak for det. Yes, tak. Fedt, mand. Hej. Hej. Tak for det her, lige måde. Ja, jeg var lige færdig til at holde nede ved næste vindue. Ja. Tak. Yes. Næ. Gider jeg faktisk ikke. 12 seconds later. Nej, så kan jeg til at køre ned på 2-tallet og ned. Jo, selvfølgelig. Mange tak. 1 hour later. 2-tallet. I'm hungry. Yeah. Nå, status er åbenbart, at vi de fucking ikke nu har lavet nuggets herude på Mac. Og vi har åbenbart bestilt for meget til, at de jo... Nu kollapser det. Nu ja, det. Nu går det sgu ned. Nu gør det deres køkken. Vi har bestilt for mange nuggets. 6 hours later. Ja, nuggets. Så, ægte GG. Kan man klare her til jer? Ja, fuck her. Så er der fucking gaver, mand. Holy moly, skal vi tage en nugget, mand. 1, 2, der er kun 2 poser her. Der er nuggets, der er 2 her. Hold kæft, der er meget sovs her i, mand. Du kan lige vise det til kameraet. Kan du se det der? Nuggets ud, mand. Kan jeg dufte nuggets? Kan jeg dufte? Det er fucking svært at vise det, men der er masser af nuggets her i. Prøv at se, at det er sovs, vi også har fået. Og nu skal vi hjem til lillebror, og vi skal have... Nuggets! Så er det fandme tid til 100 nuggets challenge, og vi skal lige dele dem op, fordi at der er nemlig 40 til hver, så skal vi bare dele 10 op til hver. Og det tænker jeg bare, vi tager bare 10 herover. Det er så 4, og så sådan der. Og så har vi en masse fucking sovs, mand. Sådan her. Ja. Jeg kunne bare sidde og sige gaver. Så er der fandme gaver, og så... Okay. Jeg tænker, jeg vil have to sidder ved en af dem. Jeg tror, det smarteste at gøre, det er, at man lader være med at drikke for meget, når man spiser det. Og så er den fandme tid til at ødelægge. Du er shit, så er du klar. Hvad fanden er det her for nuggets, I givet mig, hva'? Jeg tror, den tæller ikke. Prøv at se den her nuggets, man. Det er fandme fucking GG. Det her, det bliver nemt. Ej, det skal jeg ikke sige nu. Ej, så sidder vi bare og spiser. Okay, lige en tår. Okay. Ja. Skål, dude. Skål, bro. Skål. Skål. Skål derude, mand. Pepsi Max. Ja, tak. Er du klar? Jeg er klar. Okay. Er det bare nu? Bare 3, 2, 1, kør. Der er jo ikke noget konkurrence i øjeblikket.
Fuck, det er godt. Mm. Fuck, det er brugt. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har fået nok. Fuck, det er lang tid siden, jeg har fået Du bliver bedre og bedre! Ja, for helvede. Altså lige nu er de faktisk gode. Vi vil gerne sige tak for 50.000 subscribers. Og man må ikke tage det med i munden. Det var 50.000. Mm? Hvad siger du? 50.000. Men det er snart 60.000. Okay. Ja, tak for 50.000 subs. Mm? 5.000 følgere. Lige med 50 nuggets. Ja, tak for det. Jeg har godt lige 50 nuggets. Mm. Når vi rammer 100, hvad skal vi gøre det? Gør det. Når vi rammer 100.000 subscribers, så skal vi gøre det. Hvis, nej, det XD, hvis jeg nogensinde rammer det. Ja, hvis du gør. Ja. Status. Jeg har spist min første 10. 10, ja. Jeg har ikke engang taget for. Ja, jeg ved ikke om mig. Nej, men du ved ikke, hvor mange du har. Det er jeg har fået væk i brugen. Hvis man ikke har sovsen, så er det at være fucking klamt. Ja. Jeg er 100% taget af kælder. Ja. Ja, for helvede. Årh. Skål. Jeg tror, at man kommer til at have det uendeligt bagefter der. Prøv at tænke, 50 kilo cheesesteak, fy for helvede. Du er fandme, det ligner, du er fandme allerede helt færdig. Ja, det synes jeg også. Men det tror jeg ikke for helt om. Jeg ved ikke, om du er foran mig. Det er svært at se, når jeg har spist sådan forskelligt. Jeg har to af den her. Og så har jeg i hvert fald 20 her. Jeg har 6 her, men jeg ved ikke, hvor mange der er her. Der er nok sådan 18, 17. Nummer 2 bagte, det er 30 nuggets. Jeg begynder at få det helt varmt, så. Ja, gør det. Det er fandme hårdt, det her. Det skal jeg man tage sig på det. Men man skal fandme, hvor mange kalorier. Du får bare mange kalorier på tyk. Ja, ja. Men det er så 2300 eller sådan noget, eller mere. Jeg er lidt, fuck, men det er fucking godt, det her. Ja, jeg elsker nuggets. Ja, det gør jeg også. Men det er bare mange nuggets lige. Ja, det er fucking klamt i længden. Ja. Det er for helvede. Det er meget net nu. Nej, ikke meget. Nuggets. Jeg ligger ikke det her. Ej, det er fandme ikke sjovt længere i fronten nu. Jeg er fucking frygtelig. Ja, 2300. Det er sådan, det er ligesom nuggets på vej op. Ja, det er ikke, det er varme til sidst nu. Ej, jeg begynder at svære nu. Vi er ikke, hvad jeg kan stoppe, hva'? Vil du gøre det? Ja, men mangler. Hvor mangler jeg? Ej, der mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 nuggets mangler jeg. Kan I høre det? 14 nuggets! Det gør jeg også nu. Ej, jeg troede sig selv, men det er fucking varmt. Fy for helvede. Ja, men det begynder jeg begynder. De der nuggets der, de er på vej sådan op. Ja. Fuck. Der røg de bare ned en efter en, sådan i en mundfuld. Nu kan jeg kun tage et halvt af gangen. Hvorfor er det kommet frit til? Nej, fuck man, jeg er sådan ud over hele ansigtet. Oh. Fuck, min mave, den har det mærkeligt. Den føles sådan... Hallo! Jeg var lidt træt af nuggets. Nuggets!
Tror jeg. Fuck, det er klamt lige nu. Ja. Det er mere det der med... Det mangler 12! Jeg anbefaler ikke at gøre det her. Nej, det er umuligt at være sundt. Nej, det kan det for mig ikke. Jeg troede, det var meget nemmere. Folk siger, at nah, det er da nemt at spise 50 nuggets. Jeg prøver lige at gøre det selv, men det er fandme klamt i længden. Det er både det der med, det er varme, men det ligger sig sådan. Det ligger lige med en stor bunke. Det er fandme ulækkert, mand. Det har frityret noget. Ej, boy. Ja, prøv at du kommer op og spiser 60 nuggets. Jeg mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 nuggets. Jeg kan gøre, du gør det her, bro. Jeg mangler ikke mange. Men når jeg spiser den her, jeg mangler 4, 6, 8, 9, 5. Så. Jeg mangler 8. Nice, bro. Ja. Skål for det. Du kan godt gøre det her. Det er 8, men vi lige spiser 42. Ja, det er fandme ulækkert at tænke på, at vi spiser 8. Nej, hvad? 42. Mm. Okay, dude. Du skal bare tænke, vi får ikke mere mad nogensinde. Det er det sidste mad, vi får, og så dør vi. Så gemmer vi det. Nej, det gør ikke. Du tænker, at du dør inden for en time, du skal nå at spise den her. Ja, det gør vi bare sådan her. Det gør jeg. Det er bare fnøjere. Fuck, det er ulækkert, det her. Ja, det er klart. Og hvor fanden sagde jeg til det her pis? Jeg lyver. Jeg elsker dig. Jeg elsker nuggets. Fuck, jeg elsker nuggets. I'm loving it. Så der står. Bro, vi kan godt gøre det her. Ja, jeg ved det. Jeg skal nok gøre det. Jeg skal lige have det. Ja, jeg ved det. Det er fandme meget, men det er bare, det sidder virkelig op til helsen endnu. Jeg troede, det var meget nemmere, end hvad det var. Ja, ja, man tænker ikke, de er så store, at de er heller ikke og sådan noget. Når det er bare 50. Ja, det er hårdere end træning, det mener jeg. Hvor er det ulækkert, det her? Jeg er fucking dårlig. Jeg sveder virkelig, jeg sveder mere end hvad jeg gjorde til træning. Seriøst? Ja. Jeg har én nuggets tilbage. Vi kan gøre det. Ja, ja, men det skulle... Okay, vi mangler aller sidste nuggets lige nu. Okay. Kom nu, tag det. Vi har gjort det her på cirka faktisk 17 minutter. Det er faktisk hurtigt. Det er sådan nu. Okay, her, inden du følger på. Okay, skål. Bare ned, helt, jeg tager lige en bid den her. Ses. Så er vi fandme done. Tak for at lukke. Jeg har spist 50, du har spist 50. Fucking nemt. Jeg vil gerne have noget. Fucking kram den her. Man kunne klare den fandme. Jeg har haft den, bro. Vi klarer den. Det fandme. Skål for det. Så skal vi på have noget is, tænker jeg. Ja, Ben & Jerry eller noget, ikke? Det kunne fandme være ikke, det gik i. Ej, vi er fandme done. Det tænker jeg. Jeg skal fandme ikke have mere mad. Status lige nu, det er, at vi har spist det hele og pis ondt i maven. Og mega meget lyst til nuggets. Kappa. Jeg har ikke lyst til nuggets i... Fuck, jeg tænker, at slukke kameraet nu, og så vil jeg give en status om en time eller sådan noget. Hvordan vi har det. Vi er done, så vi kan se, alt er spist. Hvad fanden kan Michael ikke have fat med at spise, inden vi har spist 50 nuggets, bro? Som vi kan se, så har vi spist det hele. Easy. Og som sagt, så smed vi jo 10 fra den ene til min, fordi at der var, vi havde købt 100, og der var 20 hver. Og jeg spiste mine. Og vi har kun åbnet for 3, der er stadig fucking mange tilbage af dem her. Så den kan vi bruge næste gang. Ja. Lave nuggets challenge. I hvert fald skål for det.
Jeg vil lige give en status her. Åh, der er ingen hjemme. Jeg vil give status senere. Filmer du nu? Ja. Hej vloggen! Nej, okay, det skal jeg ikke sige. Du skal ikke filme mig, når jeg står og filmer dig. Nå. Status lige nu. Oh my god, gaver. Det er min mave her. Og shout out til Mathias 2189. Ja, tjak. Så vi skal ikke have flere nuggets i et år i hvert fald. Nu er jeg kommet hjem, og jeg er det faktisk okay lige nu. Jeg er bare pisse træt, og jeg føler mig fandme klam efter alle de nuggets. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så den her video her. Og hvis I vil have flere challenge-videoer, så smid et like på den her video, smid en kommentar. Og ja, så er der ikke så meget at sige. Vi ses i næste video. Hej hej.